Festsalen på Rysensten Gymnasium i København var fyldt op med forventningsfulde elever, da kronprinsesse Mary deltog i lancering af UNFPA's befolkningsrapport. Så vi sammen kan sætte fokus på den enorme potentiale, jeres generation har og har. Et potentiale, som kan bidrage til en positiv og bæredygtig udvikling i verden. Af verden lokalt, nationalt og globalt. Den færdiguddannede pige, som ikke kender sin ret, og ikke er i stand til at sige fra og beskytte sig selv mod misbrug og vold. Og så måske er bekymret for bivirkninger, og det oplevede jeg for eksempel i Mosambique, hvor jeg var for 2 år siden, mødte jeg en 16-årig, der hedder Isabel. Men allerede som en 13-årig blev hun gift, og hun blev gravid, og fødte hun var meget svær med den unge måde krop. Og hun fik en alvorlig fødselsskade. Og jeg mødte hende på hospitalet, hvor heldigvis var hun med at handle for sin skade. Men hun er bare, Isabel er bare en af 39.000 piger ved hver dag bliver gift, før de bliver, før de flytter 18 år. Og så med de, som nogle af de unge aktivister, jeg mødte for nylig i New York under generalforsamling, FN's generalforsamling, sagde de meget højt og tydeligt, there can be nothing about us without us. Tusind tak. Efter godt en times tid med spændende oplæg og relevante spørgsmål fra salen, var kronprinsesse Mary på farten igen. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.